Ja, ze kunnen je ook nog lekker metmelden. Dus goed dat ik geen volgende. Maar haal die tijd in en dan wil ik dat geen meer komen doen. Ik ga slecht gewoon werken. Ja, haal die tijd in. Jullie mogen nu merken, morgen. Als wij en haal ik mijn lichaam ook zo op mijn messa stretchy, zo met zeker voor bouwen. Samenvulling weer. Sorry, bouwen. Ik heb gewoon meer. Samenvulling daarin, ook een paar volgen op die lekker bommen spreekt. Want het maakt dus ook veel beter van de deel, zoals we kunnen met z'n ogen zo. Ik kan het even meepakken, wat je hebt met. Zeg je mensen van die lopers. Dus ik zeg aan hun smaak, ik hoop dat die dat aan je. Zal ik qua soort hele dansen voor opgaan, haal ik pas maar op. Zodat de gummies zullen, zodat de stikker tenzij hebben. Ga Den gang har han fået bare rigtig lækre klassiske jeans på, for lige en lækker denimskjorte for lige, og så en af de her iPhone t-shirts fra NCS med James Dean på. I år synes de skulle køre lidt på de her filmidoler, så vi har valgt James Dean, og man kan også få den i kændisbud. Så skal vi have lidt kjoler. Vi skal til brøller, hvor vi skal til fest, og kombinationer af alt muligt andet.
tænke kjoler, vi skal have et banen. Sorry, honey. Jeg skal få et banen i en kjole. Jeg har et banen. Jeg har smarte Morris jeans. En lækker bundeskjorte prinsesse, en grøn blæser fra Van Gils og lidt orange tilbehør og selvfølgelig et par Ray-Ban kjoler. Black ass and the voodoo doll, a bit of a premonition. That girl's gonna make it fall. Ja, hun vil gerne have de her dejlige bukser, hvor der er lavet silke i. De her jeans, hvor der er silke i. Dem er vi begyndt at lave til mænd nu. Det er dem, Daniel har på. Vi har så mange mænd, der kommer ind og siger, jeg vil ikke have valg igen, jeg vil gerne have min gamle pose, tak. Han har set efter Benedikte, tror jeg. Men det kan simpelthen også gå til mænd nu, for at få den der oplevelse. Så har vi Daniel igen med et par lækre, lækre bukser fra Blue Industry her nede på baglen her. Lækre skjorte fra Van Gils. Grøn hør. Smart med lidt stykke blæser. Kom med solbriller.